Hej og velkommen til denne korte videoanmeldelse af Women's Wrist Wraps fra Better Bodies. Wrist Wraps er et håndleds støtte, som bruges under træning eller i hverdagen. Det bruges gerne, hvis man fx har tynde eller svage håndled, er en lille smule hypermobil, eller hvis man skal til at træne tungere, end man normalvis har gjort. Det gør, det er egentlig, at det går ind og støtter omkring håndledet. Sjovt nok. Man tager den her fine lille løkke rundt om tommelfingeren, og så binder man det ellers rundt om. Og man skal huske på, at der er elastik i det her, så selvfølgelig skal det binde stramt, men det skal heller ikke binde så stramt, at du stopper blodet. Men det er således her. Når man har taget den her på, så har du altså det her ekstra støtte. For eksempel hvis du skal presse opad, eller generelt skal lave noget, hvor dit håndled er udsat. Det her, det er i pink, og det fås også i andre farver, såsom aquablå. Vi kan varmt anbefale det her, hvis man er ny til at træne, skal starte op. Fordi det giver altså bare lige en ekstra sikkerhed, så man ikke ender ud med skader fra start af. Når det her er sagt, så vil vi selvfølgelig også stadig anbefale, at du går ind og træner din håndled, styrker din håndled, således at de ikke bliver vendt til altid at være bundet ind. Men rigtig god træning.